Yeah. Hvis jeg spørger dig, vil du med mig? For den røv, den er perfekt, og den sidder som den skal. Du kan få, hvad du vil, og du skal have, hvad du skal have. Hey. Så tag det af, jo tag det af. Hey. Jo tag det af, jo tag det af. For hun tror på sig selv, hun går ikke rundt og tigger. Den her pige er selvsikker. For hun går hjem alene, når timerne bliver sene. Hun er ikke typen, der bare spreder benene. Så jeg sagde til hende, jeg sagde, at du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig, for du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig, for du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig, for du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig. Hun er en 12 ud af 10'er. Hun findes ikke på skalaen, de andre er en 9'er. Hun giver ikke en fuck for, hvad alle de andre siger. Hun visker i mit øre, mens de andre piger skriger. Det kunne blive os to, for hans røv, den er fine. Jeg har penge, vi kunne køre fra mig til Strandvejen. For hun tror på sig selv, hun går ikke rundt og tigger. Den her pige er selvsikker. For hun går hjem alene, når timerne bliver sene. Hun er ikke typen, der bare spreder benene. Så jeg sagde til hende, jeg sagde, at du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig, for du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig, for du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig, for du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig. Du har en kæmpe røv, og du får tilbud, for din røv, den ser perfekt ud. Du har en kæmpe røv, og du får tilbud. Baby, du ser perfekt ud. Så hun går hjem alene, når timerne bliver sene. Hun er ikke typen, der bare spreder benene. Så jeg sagde til hende, jeg sagde, at du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig, for du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig, for du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig, for du får tilbud.